Lakrids by Bülow er jo nok en af de mest populære gourmet-brands, vi har i Danmark, og de er jo især blevet kendt for deres lakridskugler med chokoladeovertræk. Og lige præcis det er altså noget af det, der gemmer sig rigtig meget af i de her julekalendere fra Lakrids by Bülow. Det her er de to varianter, der er i år. Der er den her på 345 gram, og den store er så på 690 gram. Den her indeholder små flowpacks. En flowpack, det er sådan en lille pose her med enkelt indpakkede lakridser, og der er 2 i hver pose. Det vil sige, i princippet kan man altså godt dele den her 2 personer. Den store heroppe kan man altså dele blandt en familie, hvor man er op til 4 personer. Udover det meget eksklusive design, så er den her julekalender også rigtig populær blandt virksomheder, som giver den til deres medarbejdere eller til deres forretningspartnere. Sidste år, der lancerede Lakrids by Bülow altså den her populære familiejulekalender, og for at det ikke skal være løgn, så var den udsolgt allerede i september måned. I år har jeg selvfølgelig sørget for at købe et stort lager hjem. Den her har jo form som deres populære lakridsbøtter, og indeni så åbner man simpelthen op her, og der er 24 låger, og der er jo altså lakrids til op til 4 personer bag hver låge.